Er de her de rene chokoladebar, eller er de egentlig så sunde, som deres navn antyder? Vurderingen fra en slankeekspert er klar. Men man skal jo være opmærksom på, at der også er en del kalorier i en proteinbar. Så det er et måltid. Trods de mange kalorier oplever Nutramino, der producerer proteinbarer til blandt andet fitnesscenter, alligevel en stigning i antallet af proteinbarer. Ifølge slankekonsulent Lonnie Hedengran er det vigtigt, hvordan du indtager dem. Er proteinbarer sunde? Både ja og nej. Altså det, der er godt ved en proteinbar, det er selvfølgelig, at der er proteiner i. Og der er ofte også nogle gode mineraler og vitaminer i en proteinbar. Og ud fra det kan man godt sige, at den er sund. Så hvis du vil tabe dig, så er det ikke en god idé at spise proteinbar? Hvis man gerne vil tabe sig, så kan man godt spise en proteinbar, men så erstatter den eksempelvis et frokostmåltid eller et aftenmåltid. Det er ikke en snack. Der er alt for mange kalorier i den til, at det bare kan være en snackbar, hvis man gerne vil tabe sig. Og hvad er forskellen på en proteinbar og almindelig chokoladebar? Kaloriemæssigt er der faktisk ikke en stor forskel. Så man kunne lige så godt, hvis det er fordi, man gerne vil have noget, der smager godt, så kan man lige så godt vælge et stykke chokolade, som man godt kan lide. Det, der er fordelen ved en proteinbar, det er, at i forhold til en chokoladebar, der er der nogle flere proteiner i, og nogle flere vitaminer og mineraler i. Så det får man altså ekstra med i forhold til en chokoladebar. Det er især populært at spise en proteinbar før eller efter træning, men faktisk har kroppen slet ikke brug for så mange proteinbarer. Hvornår skal man indtage proteinbarer? Er det efter træning eller før træning? Eller? Ja, altså man kan sige, normalt så siger man, at man skal indtage cirka 1 gram protein per vægt per dag. Hvis man så træner rigtig, rigtig meget, så kan det være en god idé at indtage lidt mere, men det er altså slet ikke så meget, som mange går og tror. Det er ikke fordi, man skal have et voldsomt ekstra indtag af proteiner, fordi man har en helt almindelig træning. Okay. Anbefaler du, at man indtager proteinbar? Det er igen, hvad man vil opnå ved det. Jeg vil hellere anbefale at tage en proteinbar til frokost, end for eksempel en pølse med brød, kan man sige. Det vil være bedre, så det er hele tiden, hvad er alternativet? Så man kan godt tage en proteinbar i stedet for et måltid, og så får man faktisk et udmærket sammensat måltid. Men jeg vil ikke anbefale det til en snack, hvis man gerne vil tabe sig. Hvis du ønsker at tabe dig, findes der altså mange andre sunde alternativer til proteinbar. Hvad er alternativet så til proteinbar, hvis man gerne vil have noget snack? Altså alternativet til proteinbar, hvis man gerne vil have noget snack, det kunne for eksempel være lidt nødder. En smule nødder, heller ikke for meget, men måske en 15 nødder eller sådan et eller andet. Der er også gode proteiner i. Og det kunne også være et stykke kylling. Det kunne være lidt skyr. Det kunne være et æg. Så der er lidt fisk. Der er rigtig mange ting, hvor man kan sige, at der både er protein i. Hvis man i hvert fald vil have en snackbar, der også indeholder protein, så kunne nødder eksempelvis være et nemt alternativ.